Velkommen til en så tæt på breaking udgave af Vinduesviskeren, som man kan komme. Det er vanen tro, når Kasper og jeg optager sent fredag aften. Så til jer, der ser med på YouTube, skål i rødvin, det er hvad det bliver til her. Og velkommen til dig, Kasper Pedersbæk. Tak til en, det der vel næsten efterhånden her, Midnight Special. Ja, det er det efterhånden ved at være, og grunden til, at vi kan sidde og optage de her Midnight Specials til jer derude, det er, at vi har gode partnere, som støtter op om Brøndby Lyd, 3 point, og i det her tilfælde også Vinduesviskeren og Halvrummet, som det her program jo transformerer sig til, når transfervinduet lukker. De partnere, det er Format Biograf i Ballerup, det er også derude, vi holder vores deadline, det er arrangement her i slutningen af august, det kan I snart læse mere om på 3.dk, snart købe billetter til, og så er vores anden partner, det er Energihuset Danmark, det er dem, som lægger hus til vores nye kontor, som jeg håber, du snart skal ud og se, Kasper, når du kommer hjem fra det mørke Jylland. Bare rolig, jeg returnerer mit udlån, det bliver afsluttet i morgen, der returnerer jeg Sjælland og nærheden af Brøndby igen. Så må du kigge ud til os i ude hos Energihuset i Rødovre, hvor vi har vores nye, flotte og store kontor, hvor vi optager mange udsendelser. Men i dag er vi altså i det virtuelle studie, Kasper, fordi du er i Jylland, og jeg sidder derhjemme her fredag aften. Men der er jo sket en rigtig masse i Brøndby i dag, så derfor bliver vi jo selvfølgelig nødt til at tage hul på alt det, der er sket nu, hvor der endelig sker noget. Så lad os starte med det første, der skete. Det var, at Brøndby de præsenterede midtstopperen Jakob Rasmussen på en 4-årig kontrakt. Han skal spille med nummer 4 og 26 år gammel, hentet i Fiorentina, angiveligt for 3 millioner euro. Kasper, hvad kan du sige om Jakob Rasmussen? Jeg synes, det er et scoop under de omstændigheder, der selvfølgelig er. Man får en spiller i, nu ved jeg godt, det er lidt en kliché at sige, sin bedste fodboldalder, men du får altså en spiller, som har rutine fra udlandet, at det ikke bare, altså det er ikke småtteri eller ukendte ting, altså han har jo gjort det godt først og fremmest, det startede lidt i Tyskland, så blev han jo hentet til Norge, Rosenborg, røg derfra til Empoli, og så er det jo sådan set lidt, hvad skal vi sige, transferen væk fra Empoli til Fiorentina, der sådan set gør, at han er mulig for Brøndby han den dag i dag. Fordi det har så kostet en masse udlejninger af sig. En til Empoli først, og så to til Vitesse, hvor han virkelig har udviklet sig de 3 sæsoner. Og så en sidste her til Feyenoord, som alligevel blev hollandsk mester her i sidste sæson. Og bevares under 1000 minutter spilletid i ligaen på sæsonen, men trods alt stadigvæk, altså vi snakker et hollandsk mesterhold, og altså 700 minutter, det er ikke fordi det er en spiller, der bare har kigget på bænken, vel? Jeg er meget positiv, og så kan vi så snakke om de indvirkninger, de ting, som det peger frem imod også. Men altså grundlæggende meget, meget positiv, selvom det ikke er et navn, som jo ligesom har floreret så meget i Danmark i forhold til, at han jo har været i udlandet lige siden han var 16-17 år gammel, ikke? Som jeg har hørt det lidt, så har han også været altså på Brøndbys radar længe, men har bare ligesom særligt efter skiftet til Fiorentina, hvor han vist nok blev købt for 50 millioner kroner, har været uden for Brøndbys rækkevidde. Men nu er det altså blevet muligt, og han er blevet tiltalt af projektet i Brøndby. Men Kasper, hvad er det så, han kan bidrage med på banen? Og betyder det også, at tremandsforsvaret er kommet for at blive? Ja, altså jeg vil sige, hvis vi skal lægge den på brættet først, så tænker jeg, og altså man så jo allerede indikationerne i og med Jesper Sørensen sluttede af med 3 mand i bagkæden, og så kan man så mene, hvad man vil om det øvrige spil, men alt andet lige var det et fingerpeg mod, at man sluttede sæsonen af med 3 mand i bagkæden, og man også startede op med 3 mand i bagkæden, og nu ved jeg godt, det var sporadisk materiale fra, forleden dag mod, Swansea, men du var ikke i tvivl om, når du så klippene igennem kampen, jamen det var også 3 mand, altså, så der var ikke så meget der. Så jeg vil sige, den udgangspunkt er nok 3 mand, igen, selvfølgelig alle spillere, det er jo ikke fordi, de kan finde ud af at spille med 2 stopper heller, men det er nok det, vi kommer til at se som udgangspunkt, og det er også det øvrige transfer, de øvrige taler ind i, og brugen af spillerne taler ind i. Så jo, det er nok det første, som vi kan smide på brættet, det er 3-mandsforsvaret formentlig i udgangspunktet.
Og du får Jesper Sørensen nu så den her venstrebenede midtstopper, som både han og CV flere gange har understreget vigtigheden af, og hvilket også var grunden til, at man lejede Frederik Winther i januar. Men er Jakob Rasmussen så en upgrade i forhold til Frederik Winther på den position? Klart. Jeg synes, han har. Han er stærkere. Han er fysisk stærkere. Han har måske også, hvis vi skal vende om, så han igen, Jakob Rasmussen, det er jo ikke sådan, at han er en langsom fodboldspiller på nogen måder. Men altså, det er jo ikke en sprinter. Det er jo ikke en, hvor man siger, okay, altså, det er ikke Kevin Mensah trademarket hurtigt, som en Hitler trademarket hurtigt. Men til gengæld så får man altså en fysisk stærkere spiller. Han er jo utrolig duelstærk, også i luften. Fylder godt, han er jo 91 høj også. Og en spiller, som er forudseende. Han er god til sådan set hvis jeg bare plukker boldene, men tage det før det bliver farligt. Han er faktisk god til, nu har jeg siddet og set en masse videoklip med ham også. Og han er, der er mange gange, hvor angriberne kommer til en afslutning, der kommer han et par gange, hvor de får skudt forbi målmanden. Og så har Jakob Rasmussen læst bolden og clear den på stregen, eller clear den lige før, hvor angriberen tror, han skal til. Så han er en klog spiller. Nu læste jeg lige hans hvad hedder det, præsentationsinterview på Brøndby.com. Og det er ikke en floskel at sige, at han er klog. Fordi det, igen, man bliver også nødt til at være klog, hvis du ikke har, hvad skal vi sige, elite accelerationen, hvis man kan sige det sådan. Jamen, så bliver du nødt til at være en klog forsvarsspiller. Du bliver nødt til at vide, hvor du skal stille dig henne. Og det er en helt ret i. Derudover så noget, som jeg vil bide mærke i, det er, at han i spillestil med bolden, der han minder mig på mange måder om Anthony Jung, men med evnen til også at sparke, eller også med viljen, det er ikke fordi Jung ikke havde evnen, men også med viljen til at sparke de lange diagonaler, og vel at mærke med præcision. Det er helt sikkert, men især den der ro med bolden og lysten, det her med, at man ikke tager alibi løbende med bolden, men rent faktisk driver den fremad, så man presser modstanderen til at tage en beslutning, fordi man skal forstå det sådan, når stopperen har bolden, det nemmeste i verden, det er, hvis de er passive, hvis de er døde på bolden, jamen, så skal modstanderen ikke forholde sig til noget. Hvis de driver den fremad, jamen på et eller andet tidspunkt, så skal modstanderen forholde sig til, jamen enten, så skal man gå i pres, og det efterlader nogle rum bagved sig, og det er jo så det, som Jakob Rasmussen er god til at finde sin medspiller i, eller også så lader medspilleren ham få lov til at drive den fremad, og der er han også god. Han er en offensiv stopper, og han altså er ideelt set, så spiller han i tremandsforsvar til venstre. Han spiller ikke i midten, han spiller ikke i, altså han, det bliver synd at spille ham i tomandsforsvar igen, ikke han ikke kunne det, men man får klart mest ud af ham, også i ambitionen på bolden, hvis han spiller yderst til venstre, hvor man siger, han har også friheden til at tage bolden frem. Du har manden i midten, altså nu, lad os nu sige det, Rasmus Lauritsen, til at dække af bagved, så det er klart der, som jeg ser ham for mest ud af det, også derfor, at brættet er sat til tremandsforsvar, det ville godt nok overraske mig meget, hvis det var, at Jesper Sørensen lige pludselig begynder at spille fire mand på fra starten af. Ja, især fordi, at vi har jo også mange midtstopper nu, og jeg tror, vi begge to forventer, at Jakob Rasmussen bliver fast starter på den her venstre stopperposition, og at Rasmus Lauritsen bliver det på den midterste. Det efterlader jo fire spillere, Henrik Hekheim, Frederik Alves, Ludvig Vrå og Rasmus Wikstrøm til en plads som den højre. Ja, og så vil jeg sige, så vil jeg også smide Daniel Vass. Ja, Daniel Vass. Jeg vil faktisk også smide ham i et seriøst spil til den plads. Fordi selvfølgelig vil Daniel Vass aldrig fungere i Thomas stopperforsvar. Han skal heller ikke ind og spille den centrale, lad os kalde den Maxø-plads. Altså folk relaterer til det, hvis jeg siger Maxø-pladsen. Det er jo lidt Lauritsens rolle i det der forsvar. Selvfølgelig skal Vass ikke ind og spille i midten. Men på mange måder har Vass også gjort sig relevant til den plads, men nok om det til en anden snak om det. Men ja, det betyder også, at der er nogen, der skal ud, og jeg synes, hvis man ser på, at Wikstrøm er, nu kan jeg huske, om han er blevet 23. Og han er i hvert fald 22. Ja, han er i hvert fald, han er på vej deropad, og han er måske også i en situation, hvor man siger, okay, han kommer på et moderat udleje til Sønderjyske, hvor at det vil, jeg vil sige, det overrasker mig, hvis Wikstrøm han er i Brøndby. Hvad enten så er lejet ud eller solgt permanent, så vil det overraske mig meget, hvis vi skriver den første i 9. og Wikstrøm er i Brøndbys trup. Han er umiddelbart den ene af taberne i det her spil. Ja, det kan noget tyde på. Men hvad så, hvor efterlader det Hekheim? Vi har jo set ham brillere som den højre stopper i det her. Kevin Tjempe har været en af Brøndbys bedste spillere de sidste par sæsoner. Og Alves fik en opblomstring i sidste sæson. Det er noget puslespil, og jeg vil sige, man,
man kan sige, Brøndby måske køber ind på at forberede afgangen af Kevin Tjempe. Det er en ting, og så er det store spørgsmålstegn, det er, altså det er godt nok Henrik Ekheim, hvor filen han står hen i det her. Fordi jeg tror, man beholder, jeg kan godt forestille, at man beholder Alves, fordi han også ville kunne dække midten, den centrale rolle. Og der er et stort spørgsmålstegn, det er, Hekheim, er det udleje, vi snakker om igen, eller er det en transfer? Jeg vil ikke lægge hovedet på blokken, men Hekheim er i hvert fald godt bud til en transfer, der også godt kunne ske ud af Brøndby, hvad det er på lån eller udleje. Ja, det, vi kan nok godt blive enige om, at der kommer til at ske et eller andet på den der højre stopperplads. Hvordan ser dit ideelle tremandsforsvar ud med de spillere, der er til rådighed nu? Det er svært, fordi den eneste plads, jeg synes, der bør være i spil, det er den til højre. Altså for mig er det, med mindre han kommer og er i horribelt dårlig form, så skal Jakob Arsson spille til venstre. Både fordi han simpelthen, altså hvis han kommer på det niveau, som jeg har set ham, og man har set, han kan levere, så skal han spille til venstre længere end ikke, fordi det er en venstrebenet spillende stopper, så selvfølgelig skal han ind. Rasmus Lauritsen vises som en sand duelmester i midten, og en leder, som der også er brug for. Og så er det pladsen tilbage til højre, og der vil jeg sige, der tror jeg måske lidt, det kommer an på, hvad det er, man vil have for den spiller, der spiller der. Fordi er det en spiller, hvor man siger, at man skal udnytte kvaliteten på bolden, man skal udnytte, okay, man siger, fint nok, det er ikke en spiller, som er vant til at spille det der stopper, men så Daniel Vaz, altså han er god på bolden. Han er ikke en vingbak, der river siden op. Men så man siger, okay, koster det for meget defensivt at have ham derude, så er det Kevin Tjempe måske, men det er nok et sted mellem de to. Jeg synes ikke, Alves skal ud og spille den i siden der. Der vil sige, der er det Tjempe, eller overraskelsen Vaz, som jeg ikke lige havde regnet med, her, da foråret gik i gang. Ja, det bliver rigtig spændende at se den her træningskamp mod Crystal Palace lørdag, fordi der får vi formentlig nogle svar på det, fordi jeg kan jo heller ikke lade være med at tænke, at det her eksperiment med Vaz også har været et eksperiment, man har testet af, for ligesom at have den der boldspillende stopper dernede. Nu har man fået Jakob ind, og kan han så ligesom udfylde den rolle, og hvad kommer det til at rykke ved nogle af de andre ting, man har prøvet af? Ja, så tror jeg også, det kommer til at hænge rigtig meget sammen med, om man vælger at spille med, altså i den her setup, i den her 3-5-2, eller i 3-4-3. I 3-4-3, så tror jeg, Vaz kommer lidt til kort, i forhold til, at han fysisk ikke ville kunne holde sin hel kamp, måske i forhold til at skulle dække felt til felt, når der kun er to derinde, og man kommer til at spille rigtig meget undertal derinde. Igen, det jeg siger ikke, han er i en dårlig form overhovedet, det er slet ikke det. Men igen, man skal også være realistisk og sige, okay, hvad er det for en spiller? Du har en spiller, som har nogle kvaliteter på bolden. Han er jo suveræn. Brøndby har brug for Daniel Vaz til en ting. I Brøndby, der er Daniel Vaz suveræn den spiller, som leverer flest bolde til den sidste tredjedel af banen. Og vi snakker altså i antal plus 100 ned til næste på listen. Men han er ikke den, der producerer mange skud. Han producerer ikke, altså det vil sige hverken reelle skud eller expected goals. Heller ikke mange mål. Men han leverer rigtig mange chanceskabende afleveringer. Altså han ligger snitter højt på progressive afleveringer på afleveringen tilbage i sidste tredjedel. Han snitter højt på det her expected assist. Det vil sige, altså, hvilke nogle chancer er der udløber af på hans afleveringer. Og hvordan vil man bringe disse kvaliteter bedst i spil? Jamen der kan det måske være, at man siger, okay, hvis det er en tremands midtbane central, så er det nemmere at have ham til at ligge derinde, hvis du samtidig har to andre, der kan arbejde. Hvorimod vil man, hvad skal vi sige, eksponere sig selv centralt, kun have to mand, hvor han er den ene, det igen, jeg tror, det kommer til at være et spørgsmål omkring, hvilken modstander, hvad er det gameplanen skal være for dem, hvordan får man bedst, fordi jeg synes afgjort, at Daniel Vaz, han har sin berettigelse på det hold 100%, men det handler også bare om at dosere ham og bruge ham rigtigt. Og det er for mig det store, og det er det, som jeg synes måske i virkeligheden, Jesper Sørensen har let efter i det her forår, det har været, hvordan får vi Vaz brugt bedst, fordi vi kan jo alle sammen godt være enige om, han har spillet en hulens masse roller i det her forår, og i virkeligheden har man måske været lidt i en søgen efter, hvordan bruger vi ham bedst, uden at man skal gå på kompromis med hele holdet. Ja, og det bliver sådan lidt en større snak, som jeg tænker, vi tager i næste uge, når vi skal også kigge fremad mod den her Silkeborg-kamp, hvor vi kan lave en konkret optakt også på baggrund af selvfølgelig den her Crystal Palace-kamp, som heldigvis bliver streamet, så vi kan se, hvad der foregår. Ja. Vi skal tale lidt om Justin Che også, som er
ny mand i Brøndby, lidt en anden type signing end Jakob Rasmussen, måske mere en transfer til fremtiden. Han er i hvert fald 19 år gammel, hentet i FC Dallas. Det var, og det var, ja, og det var, som jeg, sagde forleden, og det står jeg fuldstændig indenfor. Det ville overraske mig meget, hvis han gik ind og gjorde sig aktuelt til startopstillingen nu her. Hvad det så også ting peger lidt ind imod, hvis vi skal begynde at forsøge at tolke lidt på det, det er, at Daniel Vaz, han ikke skal ud og spille vinger. Så tænker jeg lidt, at det må være Mensa, Sebulonsen i worst case, Justin Che, som skal ud og dække den. Jeg tænker, det vil farvel til vingbakken til Vaz. Vingbassen. Shit. Okay, det vil jeg bare tænke. Farvel til vingbassen. Skal jeg kalde udsendelsen farvel til vingbassen? Ej, okay. Shit. Okay, vingbassen. Nå. Kan du komme videre fra den der? Måske. Og jeg vil sige, det er det samme stadigvæk, når det jeg har set med Justin Che, altså hurtigt, atletisk, slår nogle fine indlæg ud fra det materiale, jeg har set, men igen, det er regionalliga, det er få minutter i Bundesligaen, det er en spiller, man siger, kan man løfte ham til Superliga-niveau, kan man gøre ham klar, jamen, så har han en fysisk pakke, som er fin, men det er et stort spørgsmål, som han lige nu, og det er jo en spiller, som jeg tænker, uden at sidde ude i Brøndbys maskinrum, men som er hentet i klubben, fordi der ikke er nogen oplagt her nu spiller i masterclass regi, som inden for de næste, lad os sige, halvanden sæson, lige frem står og bare og sparker døren ind og hakker til den. Så jeg tænker lidt, det er jo sådan, hvor man siger, fint, der er 3 år til en aftale til ham her. Jamen, lad os se, om man kan udvikle ham til noget. Ja, altså jeg har også prøvet at forhøre mig lidt ud i klubben sådan omkring det her indkøb, og jeg kunne godt forestille mig lidt, at det bliver sådan, altså fordi du har helt ret i, at han er ikke hentet ind som fast starter på nogen måde, men nu får han sådan en preseason med her med Superliga-holdet, hvor det kan være, at han giver alle baghjul, og så kommer han jo selvfølgelig til at spille, men nu får man i hvert fald lige en halvanden måneds tid til at se ham an i transfervinduet, og hvad der så sker, det må man så tage derfra, men han er i hvert fald en spillermand, der har noget potentiale, man tror på, så på den korte bane skal han jo kæmpe med Sebulonsen og Mensa, men brager han ikke igennem nu her, denne her sommer, så kan det jo godt være, at som du siger, at han skal konkurrere i stedet med Malik Bakit, som jo er den mest oplagte højreback fra U19-holdet, og det ligesom bliver de to, der skal slås om, hvem der bliver det næste udfordrer til den her højreback-position. Så det er sådan en meget anden type transfer, som jo taler egentlig ret godt ind i det, som Scott Craze også sagde i den podcast, jeg lavede med ham tidligere på ugen, hvor han nævnte, at de både kom til at hente spillere fra den der berømte høje hylde, men også polstre i bredden. Og så skal vi bare score lidt fra i truppen. Ja, det må vi også formode, at der er gang i, vil jeg sige, for det er godt nok en stor trup. Det er nødvendigt, at de skal charter en jumbojet efterhånden. Ja, det er lige før, at de skal have en jumbojet eller to fly hjem fra London. Yes, det var lidt om, hvad man kan forvente sig af Jakob Rasmussen og Justin Che. Så skal vi også tale lidt om Mads Hermansen, fordi det lugter af et skifte til Leicester for vores elskede Hermansen. For Brøndby er det jo et godt skifte, fordi engelske klubber kan betale store transfersummer. Det kan Leicester også, selvom de rykker ned i Championship. Er det et skifte, der giver mening for Mads, som du ser det? Altså han har i hvert fald sin sag for, især også i forhold til det fysiske, og det her duelspil Championship, det er en vanvittig række. Altså nu har jeg fulgt den en årrække tæt, i og med dem jeg holder med i England, Aston Villa, de var dernede. Derudover har jeg nogle kammerater, som holder med Millwall, der bor i London, som gør, jeg også følger dem stadigvæk, og det er en kompetitiv række. Det er ikke et dårligt hold, der er dernede. Og Leicester er ambitiøse. Nu har vi fået en ny manager, som gerne vil spille mere europabold type fodbold. Så jeg tror, altså igen, han skal nok få sin sag for. Og det er jo sådan en ting, hvor man siger, han skal, altså beviser han sig, så skal han nok kunne rykke sig i hierarkiet derovre, hvad enten det så med Leicester eller
det er via et skifte andet sted selv. Så jeg synes det er fornuftigt. Jeg synes også det er et eller andet sted er positivt, at han vælger et sted, hvor han, nu ved jeg godt, jeg har Daniel Iversen derovre, men hvis man går ud og spenderer, lad os sige, de der 50-ish millioner kroner, så er det trods alt også en målmand, som man altså henter ind for at spille, og ikke en, som man siger, okay, du kan rådne op på bænken. Så jeg synes, det er et fint skifte, men desværre, fordi jeg havde gerne set Hermansen, han blev et halvt år, eller et år mere i Brøndby. Ja, for han efterlader selvfølgelig et stort hul i Brøndby efter to sæsoner, hvor han har gjort det simpelthen fantastisk. Hvis vi skal spekulere lidt i en afløser, så vil jeg egentlig gerne starte med sådan at høre, fordi vi talte jo meget i starten af året om Masses nye rolle, hvor han sådan blev en tredje midtstopper, han trak frem, og han var meget med i spillet. Så skifter vi til den her trebackkæde, og så forsvandt det jo ligesom igen. Så hvad er det for nogle kvaliteter, Brøndby skal ud at lede efter i en målmand til den måde, man spiller på nu? Altså, jeg synes jo stadig, man skal gå efter en målmand, der også fungerer i fødderne. Men jeg synes ikke, man skal gå så meget på kompromis med det, som man, ja, uden det skal lyde kritisk, eller som kritik af ham, men uden man måske tager en Andreas Hansen, som i virkeligheden, altså, hvad skal vi sige, hvor spillet med fødderne vægter så meget, som det gør, så synes jeg ikke, man skal gå så meget på kompromis, men altså stadigvæk en, altså nu siger jeg bare en dansk navn som Peter Vindahl, vil bestemt ikke gøre med noget, en målmand, som også fordi Brøndby kommer alt andet lige til at skulle formentlig til at stå en del med bolden, med modstandere, der pakker sig, og så er det fint at kunne have en keeper, som evner også at kunne lave de her sideskift, fordi målmandsspillet i dag er ikke lange bolde, hvor man tyrer den op til duel til 9'eren, og så er den lille hurtige en medangriber med nummer 11, han skal lave på hovedstødene. Altså, du skal have en målmand, som evner at distribuere bolden, både kort, men også mellemlangt. Altså de her halvliggende sideskift, spark ud til siden. Og det skal Brøndby også have, så det skal man have ind. Og altså, Peter Vindahl vil bestemt ikke gøre med noget. Nej, Peter Vindahl er et navn, der er blevet nævnt en del gange sådan i fankredse. Et navn, der er blevet nævnt af et medie, det er Lukas Lund, som Ekstrabladet har beskrevet, at Brøndby skulle være lune på. Er han en spiller, som du kunne se gå ind og løfte arven efter Mads? Altså, jeg synes, altså, det er jo klart, du køber ikke en ny Mads. Man køber ikke en, altså det var, fordi det var sjovt nok, så blev han solgt til udlandet, for de penge, han blev solgt til. Men måske, nu skal vi lige sige, at den er jo ikke gået igennem endnu. Men Gisle Thorsen skriver her fredag aften, at lægetjekket er bestået. Vi må formode, at der sker noget i løbet af morgen. Alt andet lige er det jo næppe en stor overraskelse for nogle af os, at han bliver solgt. Og jeg vil så sige, at apropos det, så har jeg faktisk lige været forbi Viborg Stadion i dag. Så der kunne jeg jo passende lige have taget Lukas Lund med i bagsædet af bilen måske. Jeg tror ikke, han kan være. Han er stor. jeg kører en Ford S Max, så. Okay. Point taken. Ja, nej, hvad hedder det? Han er en god shotstopper, men der har vi så en målmand, som ikke er. Han vil godt spille noget fødderne, men det er jo ikke. Det, altså, jeg vil våge påstå, at han er lidt som Mads Hermansen var i starten, da han ligesom blev udfordret lidt til at spille mere med, nu siger kort med fødderne. Og jeg synes egentlig, Lukas Lunds store force, det er, at han er en god, hvad skal vi kalde det på dansk, refleksredder, shotstopper. Jeg ved ikke, om det lyder fesen på dansk, det må jeg bare sige. Men han er en god shotstopper. Han har en fysisk styrke, hvor han er god i feltet, altså han er god på de her dødbolde. Og det synes jeg måske i virkeligheden kan være til Brøndbys fordel, at vi har en målmand, der går. Fordi hvis der er noget, som man siger, man måske skal lægge på, hvis når han skifter til engelsk fodbold, jamen så er det duelspillet i feltet, hvor han skal blive stærkere måske. Men der kan man sige, der har Lukas Lund en force. Så er der så nogle andre ting, der skal sættes på Lukas Lund, men jeg synes ikke, det er en dum transfer. Igen, det er jo klart, det er ikke den samme, altså man køber ikke ens en erstatning på Mads Hermansen, for det har man selv, man for de penge, men det er i hvert fald en, som har redskaberne til at kunne blive en erstatning på sigt, og så er jeg også, godt tilfreds med, at det er en ung dansk spiller, man henter. Ja, vi må se, hvad der kommer til at ske der, men vi er jo selvfølgelig klar i vinduesviskeren, hvis der skulle ske noget breaking, til at sætte os sammen og analysere på det. Men Kasper, indtil videre, så lad os kalde det en fredag fyraften her kl. 23.25. Så er det godnat til Nana og Vinkbassen.
Og vingpassen, han skal ind og sove nu, inden han skal hjem fra ferie. Du er blevet helt cool, skør jeg holde ferie. Ja. Men ja, godnat til vingpassen, og tak til jer, der har lyttet med, eller set med på, på YouTube. Tak til vores partner, Format Biograf, Energihuset, og også Lifehouse, som vi livestreamer vores Deadline Day event sammen med. Men som sagt, det kommer der snart meget mere info ud om. Vi er tilbage med Vinduesviskeren i næste uge, eller hvis der sker noget breaking, så tschüss.